I drivhuset i Albertslund afholdes der ofte spændende workshops, som alle har mulighed for at deltage i. Her er det Lisbeth fra Recrea, der giver nogle tips til, hvordan man kan sætte gamle ting sammen på nye måder, så de får nyt liv. Jeg vil vise jer, hvordan I kan lave en flot kagestander af genbrug af tallerkener, glas. Og når nu vi er her i drivhuset, hvor man kan finde en masse flotte ting, så er der jo rig mulighed for at finde lige det, man skal bruge til at lave sådan en her. Måske har I også nogle tallerkener derhjemme, som I gerne vil gemme, og så er det en god måde at bruge dem på. I skal bruge, til den her model skal I bruge en stor tallerken, et lille glas, portvinsglas størrelse, helst ikke større end det, og en lille tallerken til sig øverst. Man kan jo også lave flere etager, hvis man har flere glas og flere tallerkener. Find noget, som I synes passer godt sammen i farverne. Så skal I bruge klar silikone til at lime det sammen med. Det holder rigtig godt. Det er lidt længere om at tørre, så man skal være lidt tålmodig. Men det holder smadret godt sammen på det, når det er tørt. Jeg kommer derop på en paptallerken, og så bruger jeg sådan et trægrillspyd, som til at komme det på med. Man tager bare en lille bitte smule på sit spyd, og så kommer man det på kanten her af sit glas. Inden man starter, så skal man lige have bestemt sig for, hvad vej man synes, at glasset skal vende indeni, fordi man kan jo både vende den vej eller den vej. Jeg vil gerne have den her til at stå den her vej, og så, derfor så kommer jeg på hernede i bunden først. Så små topper af silikone på. Man skal ikke komme alt for meget på, for man kan godt se det, når det er tørt, selvom det er klart. Så sådan der. Og så sætter vi en fast, og så skal man ramme midten. Og så rejser jeg mig lige op, så man så kan se nogenlunde, hvor midten er. Den er der. Så sætter den fast. Og så kan man allerede sætte den øverste på. Så skal man jo så finde ud af, hvor skal den være henne her. Så kan man så nogenlunde tage fingrene ind, sætte den på, og så tage fingrene ind og lige måle. Sådan her. Så ved jeg, det er i den der radius, den skal ligge. Men jeg kommer silikonen ovenpå på glasset igen. Små toppe. Og hvis man skulle komme lidt ved siden af, så pyt med det. Så skal vi også kunne se, at vi selv har lavet det. Og så skal der bare nogle rigtig flotte kager på, så kan man ikke se, at der er nogle små fejl. Så lægger vi den på. Prøver lige at rejse os op igen, så vi kan ramme midten. Og så har vi en sød og romantisk kagestander af den her bløde. Den kan jo også bruges til smykker på pigeværelset eller til chips og dip. Hvis man vil have dip, kan man jo sætte en lille skål eller kop øverst, så man kan komme dressing i. Så når kagefadet er tørt, så er der kun én ting, der mangler, og det er kagerne.